Målselven ligger højt oppe i Norge, et godt stykke oven for polarcirklen. Ikke langt fra Narvik og Tromsø. 40 km oppe af elven møder vi et prægtigt syn. Målselvfossen. En næsten 500 meter lang fos, hvor vandet brager ned over store glatte sten og klipper. Den vilde fos ender i en stor kulp, som det hedder her i Norge. Kulpen er kendt som Norges bedste laksepude. Masser af laks tager ophold her, inden de trækker videre op i elven. Eller de venter her, ind til efterårets gydning. Søren er en af de meget få, der har mulighed for at fiske i Målselvfossen. I skal følge ham på en uges fiskeri i sidste halvdel af juli. Der kan fiskes fra båd eller fra land i Målselvfossen. Først skal vi fiske fra land med spændegrej og blink. Her fisker Søren i et lille bagvand, der ligger oppe mod fossen. Her er det ikke nødvendigt at kaste langt. Med denne vandføring står laksene lige på kanten mellem det stille og det strømmende vand. Det gælder om at få blinket ned ved bunden, lige det rigtige sted. Laksen tager først et langt udløb ud i kulpen og langt over i den modsatgående strøm. Søren bruger forholdsvis let grej, og han kan ikke holde fisken. Fisken er langt ude, men langsomt får han line ind, og den kommer nærmere. Men nu kommer laksen ind i bagvandet, hvor strømmen går op mod fossen. Laksen går dybt og begynder så at følge strømmen op mod fossen. Nu er Søren simpelthen nødt til at følge efter. Det er ved at blive kritisk. På grund af den hårde strøm er det farligt at bevæge sig her. Det er ikke tilladt at gå længere end til hegnet. Men laksen står dybt, helt oppe i det virvlende skum ved fossen. Nu er Søren simpelthen nødt til at lægge hårdt pres på. Det må briste eller bære. Pludselig er laksen helt inde foran Søren. Et kort, hissigt udløb. Og så er den fuldstændig udmattet. Man kan let lande den med et halegreb. Laksen vejer næsten 9 kilo. Man har fisket laks i Målselven, og især i Målselvfossen, i umindelige tider. I nyere tid
er det aftegningen af denne 23 kilos laks, der er elvens største. Den blev fanget i Målselvfossen i 1942. Målselvfossen, eller Malangsfossen, som den under tiden også kaldes, er beskrevet i mange bøger og artikler. En af Skandinaviens største lystfiskerforfattere, svenske Hans Liedman, besøgte fossen i 1950'erne og har givet en malende beskrivelse af fiskeriet og folkene omkring elven i sin legendariske bog Lakseøjet. Indtil begyndelsen af forrige århundrede kunne laksen ikke komme længere end til den mægtige foss. Selvom laksen er en stærk fisk, har den ikke en chance for at komme op over de store fald. Men i begyndelsen af 1900-tallet påbegyndtes et stort projekt med bygning af en laksetrappe. Trappen blev sprængt ind i klippen, og da den i 1910 var færdig, virkede den fra første sæson. Fra at være lakseførende på 50 km, var Målselv nu lakseførende på 140 km. Målselvfossen er også en turistattraktion, og ikke mindst den 450 meter lange laksetrappe, som faktisk er Europas længste. Ved toppen af fossen er der et lille lakseakvarium, hvor man kan se de fisk, som er gået op igennem trappen. En stor del af fiskeriet i Målselvfossen foregår fra båd. Vi tager nu med Søren ud i en af disse smukke gamle træbåde, der er bygget som en meget let konstruktion. Båden glider fint igennem vandet, og den er forholdsvis let at dro i den stærke strøm. Vi skal se den specielle fiskemetode, hvor man trækker flue eller blink efter båden. Metoden kaldes harling. På denne vandstand harler Søren kun med flue. Der benyttes flydeline eller synkeline, og der lægges 20-25 meter line ud efter båden. Der kan harles med to stænger ad gangen. Ja, så har vi fået linen ud, og nu drejer det sig jo altså om at passe på, at man ikke ryger ud over brækket hernede, så man suser ned ad elven. Men derimod at styre båden rundt, så man får præsenteret fluen for lige foran snuden på laksen. Og ja, jeg kan mærke, nu har jeg været heroppe i mange år, at efterhånden så går det bedre. I første år, der måtte jeg jo tage nogle ture ned over her. Det er altså ikke særlig spændende. Men nu prøver vi at gå lidt fiske os ned over en 3-4 pladser her. Og ja, det skulle være mærkeligt. Men vi har set en del lakser i dag, så der er nok kommet et nyt flok op, som nordmændene siger. Så må ikke vi kan få en til at hoppe på. Man stusser måske lidt over, hvorfor jeg sidder her og trækker i flue hele tiden, samtidig med, at jeg ror. Men der er der simpelthen flere årsager til. Det ene der, den er væsentligste, nemlig at når der hugger en laks, og man sidder alene med stangen, så skal man jo kunne give tilslag med det samme. Og det andet det er, at jeg har sådan en filosofi om, og det kan så være bare sådan en typisk lystfisker-teori, at det giver fluen liv, hver gang man trækker i årene. Og
det er i hvert fald ofte sket, at det er lige når man trækker her, at den tager, og så får den jo tilslag med det samme. Selvom der er mange laks i Måsælvfossen lige nu, så har Søren været lidt for optimistisk. Han roer og roer over de bedste pladser, men intet sker. Der må gøres noget. Selv special, den der har mig sig. Endelig kommer hugget. Fluen glider lige hen over brækket, og en nysten laks tager hårdt. Men Søren kan kun lige for et kort øjeblik rejse stangen i et tilslag. Først og fremmest gælder det nu om at lægge kræfterne i, for at ro væk fra den hårde strøm. Heldigvis står laksen nogenlunde stille, og tager ikke de lange, vilde udløb. Først da han har fået båden ind i et roligt bagvand, kan han få kontrol over fisken, og så gælder det bare om at ro til land, hvorfra fisken skal fightes. Man fighter og lander aldrig fisken fra båden. Det er langt mere sikkert at lande fisken fra bredden. For satan. Den var ikke ret stor, men det var kraftedeme sjov. Der er kommet flere fisk op, og laksene er aktive her sidst på aftenen. Som lystfisker kan man næsten ikke forestille sig et noget mere pragtfuldt syn end laks, der springer i midnatssolens gyldne stråler. Thank you.
skumringen kan Søren lande endnu en smålaks. Og inde på land venter Magnus, som Søren skal fiske med de næste par dage. En flot håndfisk. Perfekte smålaks. Ja. Den var superfin, altså. Ja, den, det, hvad tror du, den var? Jeg tror, den var 3,5 kilo eller sådan. Har du det? Ja, jeg tror det. Jeg synes, det er en fantastisk... Jamen, jeg synes, det er en fantastisk flot. Den er en sådan sjelden smålaks, som det, det er ikke mange af dem. Det er det. Det ser sådan ud. Ja, rækker vi lige ind til. Den fantastiske fos og det utrolige fiskeri har naturligvis tiltrukket mange udenlandske lystfiskere. Engelske, tyske og amerikanske fiskere har fisket her. Men i de sidste mange år er det den schweiziske mangemillionær Willy Scheidegger, der har lejet fiskeretten i Målselvfossen. Jens Blau Hansen har i flere af sine mange bøger beskrevet Målselvfossen. Hans kamera har fanget Willy Scheidegger i spændende fiskesituationer i 1970'erne. Dengang var fiskenes gennemsnitsstørrelse noget højere. Her i år 2001 er Willy Scheidegger 79 år gammel, men stadig aktiv og altså en levende legende ved elven. Den 75-årige Andreas er lokal, og han har roet for Scheidegger i mange, mange år. Tænk, hvilken erfaring disse to gamle fiskere repræsenterer. Scheidegger fortæller til Søren om gamle dage, og han er ked af, at fiskeriet ikke er som dengang, hvor det var bedst med mange store fisk. Man, hvad vil I jetzt machen? 16 laks im Tag is genug. Ja, das ist genug. Das ist genug. Wenn ich drei Lachse habe im Tag, bin ich glücklich. Ja, ja. Das ist alles Räuberei gewesen. Ja, das ist es. Man hat gar nicht richtig studiert in den 30 Jahren. Du hast 30 Jahre, bist du jetzt Das ist jetzt das 31. Jahr hier. Und früher habe ich gefischt am Namsen, an der Fora und im Sterldal. Ja. Bei Händlegott. Ja, bei Händlegott. Ich bin ja 3 Jahre in Norwegen herumgefahren, habe keinen einzigen Lachs gesehen. Nein. Willi, der größte Lachs, den du hier gefangen hast. 22 Kilo. 22? Ja. 21,9 da unten in den Wellen. Naja, also das war. Wie lang? Und dann 18 Kilo. Und mit 6, die Männchen sind meistens. 16 Kilo und die kommen alle früher über Greiner rauf. Da habe ich mal am Tag 3, 4, 5, 6, 16 Kilo. Ach, das war eine schöne Zeit. De mange strømme rundt i Målselvfossen byder også på meget fint fluefiskeri fra land. Magnus er født og opvokset nær elven, og han har fanget mange fisk i Målselven. Han er en dygtig fisker, som benytter forskellige metoder i sit fiskeri, men han foretrækker at fiske med flue.
Her har han valgt en plads, der bare kræver ganske korte kast. Følg nu med. Se det beherskede, rolige tilslag, der fisken hugger. Der er blot tale om en opstramning af linen. Fisken aflives med et hårdt slag i hovedet med en sten, og herefter skæres gællerne over i hver side. Nu kan blodet løbe af fisken, og man samtidig skyller den i vandet. På norsk siger man, at man bløkker fisken. Vi kan se, at laksen har havlus. Det er en lille snylter, som kun lever ude i havet. Havlusen lever på laksen i havet, men falder af efter 1-2 døgn i ferskvand. Det er altså mindre end 2 døgn siden. Denne laks begyndte sin vandring op i målselven. Søren fisker med flue i strømmen lige neden for bådpladsen. Her er der ikke mange standpladser, men man fisker efter den laks, der er på vej op i kulten. Søren fisker med en meget let, men stor rørflue, og han fisker med flydelin. Fluen går altså ganske nær overfladen. Fiskeriet er ret enkelt. Fluen kastes tværs over, en smule skråt nedstrøms. Man kan så nøkke lidt med stang og line for at give liv til fluen. Vandets pres på linen trækker fluen tværs over strømmen. Når flue og flueline ligger nedstrøms, helt inde ved egen bred, trækkes linen ind til et nyt kast. Samtidig vil man som regel gå et par skridt nedstrøms for at dække et nyt område. Det er altså ikke alle laks, der bliver siddende. Laksen røg af efter en kort, hektisk fight.
Søren prøver nu i bagvandet af fossen, hvor der under tiden står stor laks ude på kanten mellem de to strømme. Han fisker fortsat med en flydeline, som præsenterer fluen højt i vandet. Efter kort tids fiskeri hugger en fisk, og Søren tror først, det er en smålaks. Er det en større fisk? Det er jo nok i målsæt laks. Og den er jeg lidt glad for og lidt stolt af, fordi fiskeriet er egentlig ikke særlig godt i dag. Men jeg prøvede med en flue herop, og så fiskede mig ned af strækket her. Og jeg mærkede forholdsvis hurtigt, at der bare er et eller andet derude. Men der er lidt svag strøm, og så tænkte jeg, at nu prøver at give lidt liv i linen. Og så trak jeg sådan forholdsvis hurtigt ind, efter jeg spidt ud. Og straks havde jeg faktisk et hug. Og det næste kast, der sad den. Sad den bare. Er ikke flot? Fyldt med lus, men de er desværre røget af. De sad hernede, man kan ligesom se mærkerne af dem. Så den har jo ikke været i elven mere, men ja, den har vel været her måske 2 døgn faktisk. Laksen vejede 5 kilo. Selvom Målselfossen er elvens absolute topplads, så er der mulighed for laksefiskeri andre steder i elven. Laksetrappen betyder, at der er gode fiskepladser ovenfor fossen, og i de seneste år er fiskeriet i hele elven blevet bedre. Målselven ses nu oftere beskrevet i artikler i fiskemagasiner. Elven har et af sine udspring inde i fjeldet i Lapland, i den store sø Rostojaure. En masse små fjeldbække bliver til Rostaelva, og derfor den løber sammen med Dive-elva, starter Målselven. Her slynger den sig ned igennem slugter og klippedale i rask tempo. Men der findes adskillige gode laksepladser på denne strækning, og til der kan købes dagkort til fornuftige priser. Fiskeriet ovenfor fossen starter normalt først fra midten af juli. Bardu-elva er en god lakseførende sideelv til Målselv. Lige neden for Målselvfossen findes en meget kendt dagkortstrækning på 2 kilometer. Her kan man fiske fra land. Men på elvens sidste 40 km lange færd mod havet, er der kun få fiskepladser fra land. Her er elven langsomt flydende, og laksen går bare igennem. Nogle steder foregår der dog fiskeri fra båden. Elven udmunder i Målselvfjorden, der via Malangsfjorden giver adgang til Atlanterhavet. Som nævnt findes der en meget kendt strækning lige neden for Målselvfossen. Hertil kan alle købe dagkort, og prisen er ganske rimelig. Men der udstedes dagligt kun 18-20 fiskekort, og der er stor efterspørgsel på disse kort, når fiskeriet er bedst. Dagkortene kan ikke forudbestilles. Hver eneste dag i sæsonen er der lodtrækning om fiskekort til perioden fra kl. 14 til midnat, samt fra kl. 6 om morgenen ind til kl. 14. Nogle dage er der over 100 håbefulde lystfiskere samlet til lodtrækningen. Og den går fra kl. 06.00 i morgen tidlig til kl. 14.00 i morgen.
20. Kan vi se, er det sånn at de... De sidste dage er der gået mange laks op i Målselvfossen. En gang imellem er der korte perioder, hvor laksene ustandsligt springer ud af vandet. Vi skal nu følge Søren og Magnus, når de fluefisker fra båden. Magnus ror og lægger båden i stilling oven for de bedste pladser, mens Søren kaster med fluen. Dette teamwork betyder, at man kan fiske fluen aktivt og meget præcist ind over pladserne. Selvom der er rigtig mange fisk i Målselvfossen, så hugger fiskene altså ikke hele tiden. Men når der er så mange fisk, som der er nu, så er det bare et spørgsmål om at blive ved. På et tidspunkt, så sker der noget. Hverken Søren eller Magnus er nu i tvivl om, at det her, det er altså en stor fisk. Der, Magnus. Der var han. Ja, tak skal du have. Det var kanonroning. Ja. Hvad tror du, den var? 24 kilo. Ja, er den ikke? Det er vel en mellemlaks, er det ikke det? Tipper den en 11-12 kilo. Ja. Ja.
Der sidder han.